Tak skal du have. Tak. Nå, det er godt at se jer. Vi har startet en selvstændig virksomhed. Vi er i startup-fasen nu, så... Ja, altså, de tal, der er her, det ser jo ikke så godt ud. Nå. Du bliver nødt til at være med. Jeg vil ikke være ligesom jer. Far, lad dig op. Jo mere du lyver, jo mere sand bliver. Du slipper det, og så kommer det. Så er det ligesom at danse. Lidt større fupnummer, end vi to nogensinde har lavet. Hvem er det? Håndværkeren. Det er altså stadig noget tjums, det her. Jeg er jo fuldstændig på midtbane, det her, altså. Den der familie, altså.